gør, er, at vi laver en firkantet bombe. Og bruger vores power. Og sætter den der. Det er ikke nok. Okay. Hello, like boss! Oh! wrong button! Wrong button! What? Der er jo dem alle sammen, der går op! Og dem alle sammen, der gik op, jo! Og så kan vi kaste manden jo, selvfølgelig. Jeg skulle gribe den åbenbart. Man skal åbenbart gribe boomerangen igen selv. Død ved kølle, lige præcis. Vi har gjort det med stenen. What? Du døde ikke af det der? Jeg har et kvart liv tilbage. Han overlevede. Han overlevede. Hvordan overlever han? Han overlevede granatpil to the fa- Okay, hvor er det, jeg skal hen lige nu? Jeg aner ikke, hvad jeg laver lige nu. Den her lyd! Ved du hvad, lad os bare sætte en bombe. Vi sætter den bare stille og ordentligt her. Ja. Ikke mit første computerspil, vel? Okay, man kan godt bare hoppe ned. Er det den gamle mand igen? Det er den gamle... My! It would seem... Sneaky... De er hifnis. Jeg kan nok finde den igen, I believe. Ed bat! Ja! Åh, jeg gør det på den hårde måde, altså. Hello, like boss! Oh. Stupid. Stupid, don't kill yourself. We are both honored to be able to play the role of support. We'll annihilate them together. Farewell. Hvem skal være AD carry? Save her, Link. Save the princess. Hvem spiller jungle? Hvem spiller jungle? God damn it, Mifa. Hvis vi har to supports. God damn it. Nå. 31 tilbage. Skal vi se, om vi kan få... vi står op over 29.000 score. Op over 29.000 score. Der er en bil. Heads up. Enemy spotted. Videre.